Hvad ser du? Det ved jeg ikke. Det er dyr. Med nogle ben og nogle hvide. Femmerhår måske. Men for meget lort med, hva'? Hvis så hun kommer lige mellem sine ben. Brug mig til at blinde. Hvad gør du? Vi har en guldsnod, der er en der. Vi har det på samme sted. Hvad er I nede i?